Sådan et hår her som Gitte skal vi lige ind og lave noget krøl i, og det her det er sådan et hår, der egentlig er meget glat. Og hvis man gerne vil have de her krøller til at holde, så er det altså super godt at bruge den her bodybuilder. Det er sådan set en skum, som man normalvis bruger i vådt hår for at få noget volumen i håret. Men hvis man godt ligesom vil have krøllet til at holde, så kan det altså godt være en fordel lige at så tage og komme det på det tørre hår her. Så jeg tager simpelthen bare lige og sprayer den på håret her. Og så vil jeg simpelthen gøre det bagefter, at jeg lige går ind og så fyndtørrer håret. Fordi nu bliver det jo sådan set lidt vådt igen. Så når man går ind og fyndtørrer det, så vil der ligesom komme lidt modstand på håret. Og når det så er helt tørt, så vil jeg simpelthen gå ind og lave krøllet, og så holder det altså bare meget bedre. Yes. Så nu har jeg sådan set tørt det egentlig i gang med at lave det her krøl. Så nu er det sådan ligesom lidt mere modstand på håret, fordi der er den her skum i. Og jeg gør det egentlig, laver sådan en skrå indledning den vej tilbage. Og så tager jeg simpelthen fat i den tot, jeg vil krølle. Og så sætter jeg simpelthen bare mit glattejern på her. Det kunne også være et krøllejern, men lige i det her tilfælde, der bruger jeg bare lige et glattejern. Og så handler det simpelthen om, at man ikke får kørt alt for hurtigt igennem håret her. Så får man simpelthen det flotteste krøl, som holder. Så nu bouncer det ligesom lidt mere, fordi der er det her produkt i håret. Og så er det altså vigtigt, at man ikke står og trækker alt for meget i det, fordi så får du trukket krøllet ud igen. Så nu lader jeg den ene side og blive helt kold her. Så jeg gør simpelthen, at jeg tager tot for tot her, og så krøller jeg håret. Så jeg sætter den egentlig bare på her, Gitte. Og så kører jeg bare rundt en enkelt gang. Og så trækker den bare stille og roligt igennem. Så kan jeg godt give den sådan lige et halvt buk lige ned, men jeg trækker den egentlig bare stille og roligt igennem her. Okay, så du kører ikke håret rundt om glattejernet flere gange? Nej. Så kun én gang? Ja, plejer du bare ved med at køre den rundt? Jeg plejer bare at blive ved med egentlig at følge med håndledet og dreje den rundt, og så plejer det egentlig bare at blive helt glat igen, uden noget krøl. Ja, og det er både fordi, at du bliver ved med, og så får du trukket for meget i den, og så hvis der ikke er nok produkt i. Så hvis du hele tiden tænker, om du skal have ledningen op mod loftet, vend den lidt væk fra dig selv, og så trækker du simpelthen bare igennem. Yes, så kommer krøllet, og så bouncer den simpelthen bare super flot. Ja. Og det er jo det, der nogle gange er lidt svært, fordi så vender den nogle gange rigtig nemt i den ene side, så kommer den over på den anden side, så vender det lige pludselig modsat. Ja. Så hvis du hele tiden tænker på det, at du skal have ledningen op mod loftet, dreje væk fra dig selv og trække bare igennem, så virker det altså. Og så er rigtig godt fif med, at der skal være noget modstand i med produktet. Lige præcis, ja. Når jeg så ligesom har krøllet alt håret her, så lader det sidde og køle lidt, og så bruger jeg faktisk tit den her do-over, som er sådan en tør shampoo, men som ligesom giver lidt mere hold. Og den tager jeg simpelthen bare lige på hver enkelt tot, sådan lige med lidt afstand. Men jeg kan godt lide at bruge den her, i stedet for at bruge en hårlak. Fordi en hårlak, den kommer hurtigt til at låse håret rigtig meget fast. Hvor her, der har man altså mulighed for at kan arbejde lidt mere i håret. Så der går jeg bare ind i hver enkelt tot. Hvis jeg godt vil have lidt mere volumen i bunden, så går jeg ind og lige løfter lidt op i det. Og så giver den lidt her i bunden også. Så det gør jeg sådan set bare med hver eneste tot her. Når jeg så egentlig bare har sprayet det her produkt i, så kan jeg godt lide at bruge den her texture comb fra Kevin Murphy, fordi så kan man sådan lige få det fordelt lidt og frisere håret lige lidt igennem. Jeg er lidt påpasselig med at gøre det med fingrene, fordi tit så har man altså noget fedtstof i sine fingre, og sine fingre er varme. Så hvis man begynder at røre alt for meget i det her med fingrene, så trækker man faktisk krøllet ud igen. Hvis man godt kan lide at bruge på fingrene, så kan man faktisk gøre det, at man tager en lille smule tørshampoo, sprayer i hænderne og lige gør sådan her, fordi så fjerner du lige fedtstoffet i dine hænder, ligesom du vil gøre i håret. Men ellers så er det simpelthen bare at tage fat i hver eneste tot her, så kan du altså sagtens frisere det igennem her, fordi nu er det sådan set blevet tør, og der er noget produkt i håret her, som gør, at det her det nok skal holde. Og så er det jo sådan set bare style det, som man har lyst. Om det skal op og sidde, eller man har det løst, det kan man sådan selv bestemme. Så får man simpelthen bare det her lækre volumen i håret her. Og I kan også se det her inde i spejlet her, at der har vi valgt at lave noget, der godt må åbne lidt mere op for ansigtet her. Som bare har det her super lækre krøl, som bouncer. Og jeg har valgt at tage både nogle lidt store totter og nogle lidt små totter, som egentlig gør, at det egentlig bliver sådan meget naturligt her. Alt efter hvad det er for et look, man gerne vil have. Så på den her måde, så holder de her krøller altså i hvert fald hele aften, måske endda hele weekenden. Så Gitte bare har lækkert hår her. Nu skal hun til julefrokost i aften, så
det er super lækkert med sådan her nogle lækre krøl i det.